Klokken er 2, tænder fjerneren til cooling ved Brest. Og gule solsikker, så langt øjet rækker. Dæk der suser, og ritter der griner. Lyden af sommer. En morfar på divan, den er sikker. Hver eneste juli. Vive le tour, allez Jonas! Tour de France, lyden af sommer, jeg ser min chance. Tag en skraver her i lænestolen. Pogi, Jonas, Seixas. Tour de France, lyden af sommer, Maskot skjæle. hjelmen spændt, kæden stram. Og benene vokser. Skal vi i gang? Cappuccino. Jeg sagde en cappuccino. Ja, det kalder de mig. Kalder de dig cappuccino? Nej, det er Capitano. Nå, capitano. Ej, det er også lidt bedre. Ja, det er lidt bedre. Ja. Det er lidt Nå, bedre. men velkommen til Lang Distance. Anden hviledag af turen. Vi har stadig den aktuelle grønne klamhugger i førersædet. Den er Hvordan stadig har vi det? aktuel. Har det godt? Det har været en god uge. Hold nu Altså, kæft, mand. Det har været en dyr uge på point i hvert fald, ikke? Det har det lidt. Det har kostet lidt for mange point den her uge. Er den blevet halveret, cirka? Noget i Ja, den stil, ikke? Det passer nok meget godt. Ja. En habil halvering er det blevet til. Ja. Så, så det passer meget godt med det. Men altså, sådan er det en gang imellem. Så der er dyre uger end andre, ikke? Og det her, det har så været en af dem. Men nu går vi jo heldigvis ind i en uge, hvor terrænet passer lidt bedre til mig igen. Ja. Så det bliver sgu fint. Jeg tabte lige fatningen, fordi der kom en fra Cranksholdet rullende forbi her. Så hvad fanden var han hernede? Ja. Skal han ned og snakke med et hold, eller hvad? Har vi Det er nogen, der kandiderer til... Er det en breaking? Hvem skal han køre for? Jeg aner det ikke. Jeg så bare, du ved, den der Argon 18, og så i deres teamtøj rulle forbi herude til hold da kæft. Altså, jeg ved, Bøverlin, han er på Island, for han har lige kørt The Rift og blevet nummer 2. Ja, det var ikke Bøverlin. Så Blev han nummer 2? selvom han er hurtig, så tror jeg ikke, han når så hurtigt til Frankrig. Nej, selvom han er arrow as fuck, så kommer han ikke så hurtigt til Frankrig. Nej, dog ikke. Nå, men en halvering i pointene, altså skal vi springe ud i det? Skal vi tage den? Okay. Jeg skal det. Jamen altså, man kan sige, det var den uge med de sidste 2 reelle sprinteretapper. Ikke? Ja. De sidste 2 sådan rigtig 70 points etapper, ikke? Jo. Ja. Det var sgu meget rart, at de nu er klaret, ikke? Ja. Og så kommer der 2 70 points etapper i den her uge. Eller 52 points etapper den kommende uge. Etape 17 og Paris-etappen. Ja. Så det ser jo begynder at se fornuftigt ud. Og plus at pointspurterne ligger også på hårdere tidspunkter. Sagde du 50 eller 70? 50. 50, ja. Plus at de indlagte spurter ligger også senere
Så det er ikke sådan noget med, at de ligger efter 15 kilometer, hvor man ikke kan gøre en forskel. Ja. Der er mange af dem, der ligger efter altså hårde stigninger. Ja, så jeg skal også Altså, lige hvor have jeg fået tænker, på. hvor du lige skal køre den bedste 40 minutter i dit liv, ligner det. Ja, Et par dage i træk. Ja. Det lugter 450. I hvert fald. Sige det sådan. I hvert fald. Det er der ingen tvivl om. Okay. Ja, Men altså, sådan er det. Det skal sgu nok gå. det skal nok gå. Ja. Det er noget med, at Jeg de har har- lavet et eller andet, de prøver at lave et eller andet statistisk vis, hvis nu at, og på alle deres udregninger og AI og pisse lort, hvad de kan komme frem med. Hvis nu, at jeg når at få mere end 450 point, så er der, hvad var det, sådan noget 88% chance for, at jeg vinder trøjen. Okay. Og det er så Og lige meget, hvor aktuelt mange er point du nummer to. på 390. Nej, 431, Nå, okay. Ja, tror jeg okay. det er, efter i går. Skal jeg lige dobbelttjekke her. Ja. 417. Sgu det. Altså, god dag. Ej, jeg tror på det. Jeg tror, vi og vores lyttere tror på det så meget, at jeg har fået tilsendt en grøn klamhugger i Paris body til Nora. Okay. Så der er en, det er faktisk, for at det ikke skal være løgn, det er en af mine kusiner i Jylland, der Der har været i gang. har været så sød. Ja. Stærkt. Så du kan tro, vi sidder hele flokken her i vores grønne klamhugger i Jamen, det er jeg Paris, glad for. t-shirts og body på Jeg søndag. håber jo, grunden til, at jeg ikke tog den på forleden i aftentur, det er, fordi jeg vil jo helst ikke jinx noget selv. Nej, men det er fint. Det er fint. Men jeg lover, hvis nu, at jeg har den grønne i Paris, så kan jeg satan ned med lov dig for, at den kommer på i studiet. Så er Anthony den. Han har den med op til målstregen. Og så tager jeg den på, når jeg ruller ned i studiet som det første. Jamen, det lyder godt. Det hørte jeg da også sige. Jeg blev lige hevet ind sådan lidt fra venstre Ja, det skal du godt. Tak for aftenturen. Tak for beskeden forresten. Selv tak. Hvis jeg så lidt forvirret ud, så var det bare fordi, jeg lige havde blandet et kilo blandt selv. Men altså, det... Som du gik og gemte sådan under armen. For det er svært at filme. I kinderne. Ja. Altså, jeg stussede mest over barberingen jo, fordi jeg kender dig jo godt nok til at vide, at højre side, den er jo mindre bevæget end venstre side af. Altså, det er en sporadisk hårvækst, jeg kører, det vil jeg sige. Ja. Men den kommer stille og roligt efter det. Men det er jo simpelthen et symptom på, at vi er gået så meget ned i gear. Det er så meget sommerferie. Altså, Jamen, jeg kan så meget godt forstå det, mand. jeg kunne ikke overskue tanken om at nå at barbere mig, inden jeg skulle lave den video. Og jeg var mere koncentreret om, at jeg skulle ind og hente det der blandt selv der. Ja. Jamen, jeg kan så meget godt forstå dig. Så Altså, I fik den var rå. Ja. Det værste er, de har jo sat det der sidder sådan en fjernsyn foran os, når vi laver det der, ikke? Ja, Eller står sådan en fjernsyn foran os. ja. Men det stod ned under sådan en lille betonvæg. Altså, du ved, bare sådan en lille kant her. Ja. Hvor at jeg kunne ikke høre halvdelen af det, der blev sagt. Fordi jeg ved ikke, om du kan høre nu alt det, der foregår i baggrunden med de vaske cykler og sådan nogle ting. Overhovedet ikke. Nej, det er meget godt. Tydeligvis så har vi bedre kvalitet af arbejdsudstyr, end TV2 har. Fordi hold kæft, det var dårligt, mand. Der var så meget larm, jeg kunne ikke høre en skid af, hvad der blev sagt Okay. overhovedet. Så jeg må bare freestyle min svar, jo. Okay. Ja, men kudos til os, synes jeg. Lad os lige rose os selv for det. Jamen, jeg fatter faktisk ikke, at de har, altså, de gør det helt så stort og ekstremt og vanvittigt, ikke? Ja. Der er nu sådan nogle små bimse, mikrofoner som det her. Ja. Og et par høretelefoner og et GoPro-kamera, det kan klare det meste. Ja. Det er sindssygt. Det er sindssygt. Jamen, det er det. Men, hvor kom vi fra? Nu røg vi lige ud af aftenturstangenten. Det var noget med point til den grønne trøje og så videre.
Ja, point til den Men grønne trøje. man skal jo ikke sælge skinnet, før bjørnen er skudt. Og vi bliver ved med at kæmpe videre, fordi jeg skal satanet bare have nogle point. I hvert fald de første dage her. Og jeg vil Jeg hader... tror... ja. Nej, hvad siger du? Jeg tror rigtig meget på, at du finder de der Bobby Olsen bjergben, og så kører du den op over stor klinge, ligesom Bjarne. Ikke. Ligesom Bjarne nede i turen, ikke? Ja. Ikke? Ikke. Målet er, at den er lukket og forsejlet, når vi rammer ind på 19. etape. Ja. Så man kan sige 17. eller din bjergben på de her bjergetapper bliver selvfølgelig afgørende, men 17. etape tænker også bliver meget afgørende, fordi jeg tænker, Alpecin kommer til at gøre alt, hvad de kan for at få en en samlet afslutning, eller i hvert fald Jasper med i udbruddet, ikke? Jo, men det kan de jo ikke. Vi kører 35 km opad inden for de første 40-45 km. Det er også det, jeg tænker. Altså, jeg tror meget på det. Jeg havde bare set flere steder, han var ligesom stor favorit. Men jeg synes mere, det lugter af en ala etape 13, hvor 80% af feltet er indstillet på at skulle i udbrud. Ja, præcis. Ja. Præcis. Det er også det, vi tror, det er også det, vi kører efter. Og så glæder jeg mig sindssygt meget, Mads, til at se Paris-etappen. Altså, fordi før i tiden, al er respekt for den, den var smuk og så videre, og der var noget symbolisk i sprinternes paradis der på Champs-Élysées, men altså, den etape sidste år, hvor Van Aert, han får skovlen under Pogačar, jeg glæder mig til at se dig på den etape. Ja, man tror, den kan noget. Vanvittig. Også fordi jeg føler lidt, der er en revanche på en eller anden måde, der skal tages for OL. Fuldstændig. Fordi OL gik jo så meget lort på grund af smadret udstyr og sådan noget. Så det er, der er så meget revanche, der skal tages. Ja. Det er der virkelig. Og så ville det jo være sindssygt at vinde på Champs-Élysées jo. I den grønne trøje. Ja, det ville være stiv pæk og hård til, altså. Ja, til hård pooling på champen. Det ville det bare. Ja. Det ville være for sindssygt. Men lad os nu lige drømme om bare at have den grønne først, og så når vi kommer ind mod Paris, så kan vi drømme om det andet bagefter. Klart. Jamen, jeg tror på det, fordi det har været en fucking svær uge, det her, ikke? Sådan pointmæssigt. Og jeg har kun tabt 30 point. Ja. 35 måske. Ja. Altså, det er fandme ikke galt, når man tænker på, hvor dårligt, altså, både etaperne har været til mig, og hvor dårligt de indlagte spurter har været til mig. Så er vi sgu ret godt stillet. Ja, de har været, de har simpelthen ligget for nemt på en eller anden måde. Altså, præcis. Ja, det vil jeg give dig helt ret i. Selvom jeg synes, du har forsvaret dig sindssygt godt i de indlagte. Altså, jeg tænker, det primære pointtab kommer jo fra, de 72 points afslutninger. Ja, det sejlede jo. Det sejlede jo. Prøv at, i det mindste, så røg du ikke i asfalten. Har du sindssygt styr. Tæt på, det er det sidste styr, det der, mand. Er du sindssygt? Jeg mærker bare sådan en, der flækker mit baghjul. Ja. Det mærker bare en, der ligger sådan hen over mit baghjul. Altså, nej. Nu bliver jeg disket eller et eller andet for at rykke rundt, eller et eller andet åndssvagt. Ja. Så hvad skal man sige? Heldigvis for mig, så var det Gavidia, der var styret over den anden side. Der så selvfølgelig har jeg lyst til at sige. Ja. Der så flække en af Uno X-drengene, der så lagde sig hen over mit baghjul. Ja. Men shit, de må have slået sig, mand. Jeg siger da også Abrahamsen og Værenskjold. De er altså også pakket godt ind her. Det er sådan 2 mumetrolde, der kommer ud sådan her hver morgen. Og de har så meget væske i kroppen, at de ikke engang kan strække armene. Ja, og Stakkels Sanson fik det jo også skovlen under. Ja. Det er jo... Ja, jeg synes, TV2 kørte en lidt sjov vinkel på det. Det ved jeg ikke, om du har set. Jeg tror, det har næsten har været noget aftentur. Hvor de ligesom interviewer en familie, der åbenbart har stået lige der, hvor en dansk familie, der har stået lige og set styrtet der.
Ja. hvor moren i familien ligesom får slået telefonen ud af hånden, fordi Anton han ligesom bliver slynget ind i den. Okay. Og hvor hun så ligesom bare lige spurgte Anton, gider du lige tage min telefon og give mig den tilbage? Jeg synes, det var meget fedt. Ligesom, det var den POV, vi havde på det, og de var helt i chok. Altså, Du har lige ødelagt de min var... telefon. Hvor skal jeg sende regning hen til? Ej, jeg tror mere, hun Okay. var bange for, at det var hende, der havde fået stukket hånden lidt for langt ind i feltet og forårsaget det. Jeg tror nu mere, det var det. Men det var bare, jeg synes, den var lidt sjov. Jeg tror mere, jeg havde koncentreret mig om, hvordan rytterne de havde det, og Ja. styrt. Når han bare ligger der og krøllet fuldstændig sammen. Ja. Shit, mand. Ja. Men jeg tænkte også lidt, vi er næsten nødt til at tale om 13. etape. Fredagen til etape. Ja. Jeg mener, det var 13. Lortet Og det var også det, hvis du kunne høre det i videoen, jeg sagde til dig, at jeg har sjældent set, det ved jeg ikke, altså Per Bauser beskrev det fantastisk, men det er noget af den største præstation, jeg har set fra dig, tror jeg. Og det lyder mærkeligt på en eller anden måde, hvis man kigger resultatlister, eller kun har set de sidste 10 kilometer. Det var sindssygt, Mads. Hold nu kæft. Ja, du skulle i hvert fald slukke sådan nogle ildbrænde. Er der sindssygt, mand? Du er lige nødt til at tage mig lidt med, fordi jeg kommer først ind i løbet, da I ligesom pludselig sidder og fører med hele holdet, og så giver I op. Jamen, Det er ligesom der, jeg kommer ind. Ja. Det, der sker, det er, at vi kører jo... Ja, vi kører 20-25 km på det tidspunkt. Og vi har jo selvfølgelig nogen, der lige skal holde øje med, hvem der kører udbrud, hvor mange der kører udbrud. Vi vil også gerne have et par mand med, hvis der kører sådan 20-30 mand, ikke? Ja. Og selvfølgelig skulle jeg skulle holde øje med Philipsen og Bini. Det var der ingen hemmelighed. Mm. Og så kører vi ind igennem sådan en lille by, og det virker ikke som om, der rigtig skete noget. Og så lige pludselig, når vi kommer ud af byen, så er der et eller andet torte, der bare åbnet gabet, ikke? Ja. Og så er der kørt 36 mand. Okay. Og vi får ikke noget viden ned fra radioen om, hvem der er med i den gruppe der, før de har fået sådan noget 45 sekunder. Shit. Så siger Steven, Philipsen er med i gruppen, og så er der fucking pis på mig, eller hvad? Altså, det kunne du godt have sagt med det samme, eller bare bedt os om, fordi jeg var der med det samme og prøve at lugte det, men bed drengene om, og så er det nu, at vi kommer op og skal lugte det, ikke? Mm. Og så måtte vi jo bare begynde at køre af blok, men det vidste Alpecin jo også godt, og Q36, de havde jo også planer om at skulle ud over stepperne for at køre, jeg plejer at kalde dem cockpit, tilbage i GC, ikke? Jo. Så det endte jo bare med at være sådan en fucking menneskejagt, skulle jeg til at sige. Jagt i 40 minutter, for at vi bare kørte blok. Hver føring vi tog, kørte vi bare blok. Og der er ikke nogen andre, der gad at hjælpe os. På trods af, at Uno X også har mistet det ude foran. De har også mistet udbruddet, ikke? Jo. Og så på et tidspunkt, så siger Steven, okay Mads, vi er nødt til at lade det gå nu, vi får ikke lukket det. Og så der havde jeg accepteret lidt, okay, nu er de 25 point kørt. Ja. Så kører lidt ned i feltet, og så det moment, vi kører lidt ned i feltet, så kører Uno X. Ja. Og så kører der sådan 20 mand. Og der er jeg heller ikke med, og vi har ikke nogen med. Det ser jeg nemlig det der, jeg tænker, oh shit. Og det er bare sådan en dag. Ja, og de når lige at få sådan 15 sekunder, ikke? Og så er der et eller andet kæmpe marker. Og i min fuld panik, jeg kan stadigvæk ikke huske, hvem det er, men han skal have et kæmpe klap på skulderen. Han siger til mig, Bini, han er trillet afsted i en gruppe. Så det er kraftedme med løgn, mand. Ikke også ham. Og så, skulle de lige til at blokere vejen. Og så røg jeg udenom som død af helvede, og fik lige lukket hullet op til sammen med Spurt som Kurt. Magnus Kurt Nielsen. Ja. Og så derfra, så startede der jo bare en time.
hvor hver føring, det var bare blok. Altså, jeg tog ikke en føring, Jakob, på under 540 watt. Det så fuldstændig drabeligt ud. Altså, Det var så forfærdeligt. Og alle så bare på pumperne hele vejen. ja. Altså, det var så sindssygt. Men jeg vidste jo også godt, fordi nu Philipsen var ude og sige sådan, ja, men jeg forstår ikke, at de kunne køre så stærkt, og hvordan kan de lukke os, for vi kørte all out og så videre. Men jeg prøvede at holde gang i gruppen og sige til dem, vi må ikke give dem mere end de der 40-45 sekunder. Mm. Fordi alt under et minut, det kan du reglerne også. Alt under et minut, så må de ikke få bilerne op. Ja. Og på et eller andet tidspunkt, når nu det er 40 grader varmt, eller 38, hvor meget det nu var, på et eller andet tidspunkt, når det er så varmt, så bliver man træt af at kun at få de der neutrale flasker for Ja. Vittel eller fra Shimano, ikke? Jo. Hvor der kun er vand i. Så vil man altså gerne have noget mere mad og nogle dunk med energi i. Ja. Så mit mål i alt det var jo, at vi skulle blive ved med at holde dem der. Og selvfølgelig, hvis vi kunne lukke dem, så var det jo godt. Men ellers så skulle vi blive ved med at holde dem der, indtil flere og flere i gruppen ude foran blev sådan, nu vil vi fucking gerne have vores biler op, så vi kan få noget at spise, og vi kan få noget ordentligt at drikke og så videre. Og det skete jo også stille og roligt, at der var flere og flere i gruppen foran, der stoppede med at samarbejde. Fordi de lige netop ikke kunne få bilerne op og få det, de skulle have. Altså, få det energi, de skulle have, ikke? Så til sidst var det jo kun Q36 og Alpecin, der egentlig førte. Og da det egentlig kom de to tilbage, så er det jo 6 mand mod 20. Og så fik vi lukket hullet. Stille og roligt derfra. Ja. Så 2 sekunder. Kaffe på. Den er god. Nej, det er jo podcast. Okay. Så der gav det mening, og sådan, hvad skal man sige, try them out, som vi kaldte det. Bare lade dem tørre ud. Og det gav jo så på. Og det var det eneste, der gjorde, at vi jo egentlig kom tilbage til dem. Fordi hvis alle havde blevet ved med at køre rundt op, så giver det jo mening, at 36 mand mod 20, det vil aldrig kunne lade sig gøre jo. Det var en vanvittig armlægning, synes jeg, at følge med i. Altså, det var, den lå længe på sådan noget 58 sekunder i starten, og så fik vi den ned på 45, og så lå det rigtig længe på 45, men det er jo nogle spændende mekanismer, du ligesom taler om der, altså som man måske ikke er opmærksom på som seer. Men altså, det var vildt. Vi sad og bed negle i hvert fald. Det var lidt af en menneskejagt, som du siger. Ja, men som seer, der ser man det jo ikke, fordi at der tænker man jo ikke over de her ting. Der ser man jo bare en armlægning i en halvanden time. Ja. Forskellen på armlægningen, det var jo bare, at i min gruppe, der havde vi bilerne, fordi vi havde 6 minutter ned til feltet. Ja. Så vi kunne køre ned og blive ved med at fuel op. Ja. Og det var det, der gjorde forskellen til sidst. Ja. Ja. Jamen, det er sindssygt reddet, det der. Det var det godt nok. Men også fucking bittert, fordi jeg tror på, og det er nemt at sidde og sige nu, jeg tror på, at jeg kunne have vundet den etape. Hvis nu, at jeg hvis jeg ikke skulle have kørt det lort derinde. Hvis jeg havde været mere snu og været mere vaks ved havelån og var kommet med i den første gruppe der, så tror jeg på, at jeg kørte med om sejren på etappen. Altså, jeg pustede mest bare ud over, at du fik slukket den ildebrand der, men jeg sad godt og tænkte på stigningen der. Det kunne jo på dine helt gode dage, der kunne du altså godt, fordi Matthews er jo tæt på at komme med over toppen. Jamen, jeg var kommet med over. Og Valgren var også, ikke? Altså, ja, for jeg klatrer bedre end de to gør lige nu. Det har vi i hvert fald set jo. Altså, så... det skal man ikke... Det må være motivation til den sidste uge her. Ja, det skal nok gå amok. Til 17. etape, at du helvede bryder løs på de stigninger der. Jeg siger dig, helvede bryder løs. Ja. Altså, det kommer til at gå fuldstændig amok. Nu tager det en helt vild dag i dag. Jeg tror ikke engang cyklen. Nej. Og så i morgen, det er jo enkeltstart, så der kører jeg lige et par timer før.
så en Ja. halv times opvarmning, og så skyder jeg den lige af op til toppen af bakken. Det er jo sådan en 10 km stigning med 4,5% i snit eller sådan noget. Er der point på den, eller hvordan er det? Nej, det er der ikke. Men er der point på enkeltstarten? Det synes jeg har hørt noget om. Jeg tror ikke, der er på den her. Okay. Og så... Men så får du en benåbner, det er det, du siger. Præcis. Ja. Så bruger jeg den som benåbner. Lige at skyde Ja. den af i 10 km, og så kan jeg rulle ned til mål efter det. Okay. Hvad nu, hvis du har bedst tid på toppen? Kører du så helt til mål? Det har jeg heller ikke. Nå, okay. Hvis jeg skal have bedst tid på top, så skal jeg jo køre sådan noget 540 watt i snit eller sådan noget. Altså, det kommer ikke til at ske. Nå. Ja. Jamen, det lyder godt. Har du ellers sovet godt? Klokken er jo i talende stund 10:05. Jeg så udmærket. Du ved, jeg havde ønsket, at jeg bare var sådan en... Jeg først vågnede nu for sådan en helt kogt søvn, hvor man bare har været fuldstændig smadret i 11 timer. Men det sker jo meget sjældent for mig, at jeg kan sove mere end 7. Ja. Så jeg er allerede imponeret over, at jeg sov 8,5 i dag. Det var helt vildt. Så det har været fint. Det har været fint. Ikke, jeg bliver jo heldigvis ikke vækket af dopingkontrollanter kl. 2 om natten. Der er jeg jo slet ikke mistænkelig nok til det. Ej, det virker sådan lidt Festina i 2000-agtigt, eller 99, og at de kommer midt om natten. Altså, Jamen, også fordi jeg sådan, hvad jeg ved i forhold til reglerne, nu synes jeg har ret godt styr på sådan nogle regler der i hvert fald, ikke? ja. Så er det, at de må komme og teste os mellem 05 og 23. Ja. Men så er der så lige tillæg til, at ved mistanke, så må de godt komme hele døgnet. Okay. Og Så især, det er jo bare en carte blanche til, at de kan bare møde op. De kan jo bare gøre, hvad de vil jo. Altså, det er jo bare lige så godt bare skrive, der er ingen regler, vi kommer, når vi har lyst. Ja. Men sådan er det. Part of the game. Det må vi jo tage med. Eller det må de jo tage med. Vi er jo næsten nødt til at få svisken på disken og påtale, at Jonas Vingegaard jo er udgået med et brækket kravben. Ja. Og der var i hvert fald snak om, Pogačar nævner, at i hans interview efter løbet, at han ville ikke sådan connect the dots fuldstændig, men han sagde bare, at det er sgu ikke optimalt at blive vækket midt om natten. Ej, I slutningen af anden uge i en Grand Tour. Og er det sådan noget, der kan spille ind? Jeg har et andet take på det. Jeg tror lidt mere, at Campenarts, han kom lige lidt for brandvarm ind i den rundkørsel. Tak. Og tager den håbløse vej venstre om hælden. Ja. Altså, hvad laver han? Campenarts, han er fucking nødt til at tænke over. Ikke fordi, at jeg skal sidde og svine ham til overhovedet. Men Nej. når nu du er den rytter, der fører, og du har hele dit hold på hjul, så har du også ansvaret, fordi det er dem, der følger med dig. Helt sikkert. Og hvad skal man sige? Der er heldigvis ikke nogen, der peger fingre af motorcyklen, selvom den tog en helt smadret vej. Så kan man ikke sige, at fordi motorcyklen kørte den forkerte vej rundt, så gør vi det samme. Altså, det er ikke nogen undskyldning. Jeg synes i hvert fald, den var ikke så åbenlys, den vej rundt i rundkørslen. Nej, og slet ikke, lidt, fordi jeg kan love dig for, Jacob, den hurtige vej rundt i den rundkørsel, den var fucking åbenlys. Ja. Altså, det gav sig selv. Så det er jo sådan lidt en monster kørefejl. Og vælge at tage den vej rundt med alt for meget fart på. Og hvis man så har en rytter, der panikker længere ned i rækkerne, når nu at man kommer rundt der med fart på. Men det, der er sket, det er jo, at Jonas han er jo sindssygt god teknisk på sin cykel. Men det, der sker, det er, at Jonas kommer rundt i højre svinget og finder ud af, at jeg er nødt til at dreje mere til højre, for ellers så rammer jeg kantstenen. Ja. Men der er også på et tidspunkt, hvor man har en vis tillid til, hvor meget du tør at lægge cyklen sådan ned. Ja. Og problemet er, at når nu du har så meget fart på, som vi har der,
så når du lægger jo cyklen ned, men hvis du så begynder at dreje med forhjulet, så vil du typisk Ja. gerne dreje med styret. Så drejer forhjulet, mens cyklen ligger ned, Ja. og så har du en helt smadret kontakt med, Ja. Asfalten, med asfalten, og så er det sådan noget der, det sker. Ja. Og det er pisse ærgerligt, og det er pisse synd for Jonas, at det skal ske. På den gode side, så kan man jo så sige, at ja, han har vundet Giroen i år, så det er jo ikke, det er ikke jordens undergang for ham, men det er selvfølgelig stadigvæk pisse ærgerligt at skulle udgå turen, især når nu hans terræn det er begyndt at komme nu. Mm. Jamen, helt vildt. Det var virkelig... altså sådan en helt top følelse, vi sad med, da vi så det i går. Altså, det var bare sådan, så er han bare væk, lige fra det ene øjeblik til det andet, og Ja. cykelløbet ændrer karakter, fordi det var dem, der lå og dikterede løbet. Ja. Og top 10 er ændret, og altså sådan, ja. Og så synes jeg også bare sådan, så Pogacar, der på en eller anden måde lidt skal køre som hjælperytter for Del Toro. Der til sidst, det er sådan, jeg synes, det er lidt underligt, han pludselig begynder på det. Men de kører så meget på Team DC også, at det er ekstremt vigtigt for dem. Og hvis han kan komme på podiet også, så... Jo, men hvis Jonas havde været der, så havde han jo kørt 100%. Så har han bare kørt som hul i jorden, men det viser også bare, hvor lidt han tror, at Remco er en trussel. Ja, og det er også fair nok, men så vind lige etappen, kammerat. Altså sådan, lad være med, det ligner, han giver etappesejren til Jonas, nej, til Remco. Ja. Altså, hvor at det ved jeg ikke, det synes jeg ikke, når han er så, når han er så sådan en vinder, der bare altså tager alt, og det synes jeg er helt i orden, altså fordi han er den bedste. Ja. Men så synes jeg også, så skal han også gøre det over for alle de andre. Ja. Det kan ikke kun være, når Jonas er der, at han sådan er koldblodig og skal slå ham på alle de mange gange, de er blevet 1 og 2. Og så første gang, han sidder med Remco, så altså, han sidder jo bare i hjulet af Remco, og ser ham spurte ind over stregen. Ja. Remco står ud af pedalerne og kører sikkert det bedste halve minut i sit liv, og Pogacar sidder bare på dæk af ham siddende. Ja. Altså... Pogacar sagde til mig i går, Mads, nothing is for free, mate. Ja. Så jeg tror, der kommer en regning på den der, og jeg tror, den kommer i morgen på ingen start. Okay. Kunne jeg forestille mig? Der tror jeg, det kommer til at gå bananas. Ja, men jeg tror også, han flår dem fuldstændig midt over. Jeg glæder mig i hvert fald til at se den. Er du sindssygt, mand? Ja. Men jeg kan love dig for, i den anden ende af resultatlisten, der er nogen, der sidder og panikker allerede en lille smule lige nu. På den enkelte start der. Ja. På tidsgrænsen. Fordi hvis han virkelig flår den, det er det, der er så fucking sindssygt ved sådan en enkelt start der, ikke? Ja. Fordi dem, der starter først og tænker, vi tager den stille og roligt på at køre tæt på tidsgrænsen. Vi aner i bund og grund ikke, hvor sindssygt stærkt, at vinderen kommer til at køre. Nej. Så det kan være, at man bare den bliver misfejlet fuldstændig. Og jeg tror bare, der kommer til at være nogen i morgen, hvor den er misfejlet fuldstændig. Ja. Hvor de ryger på tidsgrænsen. Men jeg tror måske lidt sådan, den klassiske turseer har nok en oplevelse af enkeltstarter for alle andre end topklassementet og tempospecialisterne. Det er lidt sådan en halv hviledag, og det bliver det også tit gjort til, og det er det jo også, fordi, hvad kan man sige, det load, du putter på dig selv, er jo selvfølgelig meget mindre end på en 200 km etape. Ja. Men man skal bare ikke underkende, altså hvor stærkt du skal køre som hjælperytter, whatever, der skal nemt igennem, for ikke at blive nappet af tidsgrænsen. Jeg tror, de har regnet ud for mig... Du sidder ikke med 2 fingre i næsen. Nej. Jeg tror, de har regnet ud for mig, at altså på stigningen, de der 10 km stigning, der er, for at ramme tidsgrænsen, så skal jeg køre 345 watt i snit. Ja, på hele enkeltstarten.
Ja, på hele enkeltstarten. Det er Ja, altså på med hele nedkørsel Ja, og 5 kilometer flat til sidst, ikke? ja. Og Altså det hvor vil at sige, at du skal køre nedkørslen er godt ret over. teknisk, hvor Ja, du ikke, altså der taber du ret meget, så du skal køre omkring 400 watt i snit med vægt på 76 kilo for at ramme tidsgrænsen, for at være sådan et, lad os sige 30-40, mellem 30 og minut inden for tidsgrænsen. ja, og for dig er det jo... Okay, du gør det nok med 2 fingre i næsen, og kan altså gøre det, hvis du bliver vækket midt om natten. Men altså sådan, der sidder også nogen i det der felt, der bøvler på 400 watt. Det er der. Altså, Det er og der. som også vejer deroppe af. Der er også vejer på den anden side 76 kilo. Ja, det tænker jeg. Altså, ja, det er klassisk sådan nogle de der sådan lead-out-typer, synes jeg. Sådan, Kees Bol og ja, Ricard. Ballerini og Ricard og sådan noget, de kommer til at Ja. få fucking lortet af i morgen. Ja, jeg tror også, nu kan vi, han er jo så udgået efter hans styrt. Han men var jeg tror udgået. også, Han var udgået på tidspunkt. Det er og han helt er så også sikkert. blevet pelset. Ja, det var han godt nok. Er der sindssygt, Ja. han var blevet pelset. Jeg sidder lige her og kigger på, apropos noget andet, ikke? Så jeg kigger på mekanikerne. Ja. Og hver dag, der vasker de jo så i hvert fald 16, de vasker i hvert fald 24 cykler om dagen, ikke? Og nu kører vi jo med kæder, der er vokset. Det Ja, vil sige, hver dag, der står de og piller kæderne af alle cyklerne. Vasker cyklerne, for de vasker ikke voksede kæder. nej. Vasker alle cyklerne. Og så selvfølgelig tørre dem af, og hvad de nu skal, skifter lejer, og hvad fanden de ellers gør. Og så på med kæderne igen. Ja, Fuck. det tror, der er meget, fast arbejde. Det er fra 7 morgen til midnat, Ja. de står der. Ja. Det er det godt nok. Det er er det godt ikke et nok. glamourøst liv. Det er det ikke. Det er sjovt, du siger det der, fordi nu, altså, der er jo sket så sindssygt meget med jeres hold, og der er jo optimeret alle vejen rundt, og vi ser også hele tiden, der bliver skiftet ud i staff og så videre. Nye rytter og ja, alt det der. Men jeg kan ikke huske, om det var 21 eller 22. En af de år, jeg kørte på holdet, der kan jeg huske, at jeg på et tidspunkt tager en drypvoks med, og sådan lige viser Kevin, jeg ved ikke, om han stadig er der, men ham servicekursansvarlig. Altså, det der, hvad det er noget fucking pis. Det bruger vi ikke. Ja, han kiggede bare sådan helt vantro på mig, og sådan, hvad er det for noget? Voks? Ja. Har du ikke hørt om kædeolie? Ja. Er du spasser, eller hvad? Det er altså et sted mellem 4 eller 5 år siden, ikke? Der var det en by i Rusland. Nu har vi har en mand med her, der kun vokser kæder. Han laver ikke andet i 3 uger. Han Ja, vokser bare kæder. og I får Rune ind til enkeltstarterne som 10 mechanic. Og... Ja. Han er lige landet i går med cashvogn med enkeltstartscykler i. Står og pimper dem. Ja. Altså, det er... Det herfra, hvor jeg sidder, og for den anden der holder... Prøv at se her. Det er også vores bil, den der. Ja. Deroppe bag os, der holder køkkenlastbilen. Ja. Så har kokkene, de har sådan en hvide der, det er sådan en frysebil. Ja. Så den der autocamper bagved, det er finishvan. Det er den Anthony ruller i. Okay. Så bag mig, der står en kølebil mere. Og der har du Altså set, til der holder madvarer, eller hvad? ja, is. Okay. De kører rundt med ton is. Altså, der er en servicebil der holder en derovre bagved. Den der cashvogn er også vores. Der holder også en cashvogn mere deromme. Der holder en servicebil der. Og der er flere servicebiler. Og så har du bussen. Lastbilen, og så bag lastbilen, der holder cashvognen, som Rune er landet i. Og så ved jeg, at der mangler 6 servicebiler. Der er et eller andet sted hen. Okay. Sådan. Ej, det er helt Jamen, sindssygt. det er helt vildt, jo. Ja. Hold nu op. Skal du lige høre, jeg har lige set, de skal til at cykle nu, nogle af dem, ikke? Ja. Det er 30 grader her i dag. 29 måske lige nu, ikke? Kevin er lige kommet ud i langærmet trøje
løs ben, halsedisse. Altså, Hvad foregår der? Er det fordi, men han er jo også fra ørkenen. Han er jo vant til det. han er fucking blæst i hovedet, altså. Det er Men fuldstændig altså, vanvittigt, det der. jeg vil så også sige, hold nu kæft, han kørte stærkt i går. Han er, Altså, nu har han først fået hul igennem, så er der slet til noget med også hul igennem, mand. wow. En top 10 på den der Solasson, eller hvad den hed Ja. i går. Ja. Wow. Hatten af. Det er Han er helt vildt, hvad han kraftedeme kan. giftig. Han kan satme grave dybt, ham der. Til gengæld, så kan jeg også love dig for, at han havde fået regningen, da vi så var færdige med etappen. Han lige bare et spøgelse, der sad i bussen. Altså, og jeg tror også, han har heller ikke den fedeste dag i dag. Men det er jo lige meget. Altså, når han leverer sådan et resultat, og han redder jo også Juan i går. Ja. Fordi havde han ikke været der, så havde Juan jo tabt en 4-5 minutter i går. Shit, mand. Fordi det er jo ham, der gør, at der pacer Juan, da Juan bliver sat. Ja. Og det giver alligevel noget, når der sidder en holdkammerat foran en og pacer en fuldstændig, ikke? Og Skellefar. Han må også, han må også hjulpet lidt. Jamen, han passer jo lidt mere sig selv, for han var jo egentlig sat der. Ja. Og så kommer Skjeld bare tilbage i sit eget monstertempo. Ja. Så Skjeld, han kører noget mere kalkulerende. Det er godt at se. Det er godt at se, og så må vi se, om han får lavet det helt store kup i næste uge. Jeg håber jo bare, at han kører en vanvittig APGS-etape, Skjeld. Altså, det gad jeg godt at se. Ja, det håber jeg også. Jeg tror så meget på ham. Han ser virkelig driftsikker ud, og i stor form. Men man gad godt se nu har Pidcock et par gange hentet lidt tid på at drøne med i de der grupper. Det kunne være sjovt at se Skjeld. Jeg sagde det i går til ham under etappen, selvom det ikke rigtig var planen for holdet. Jeg sagde til ham, Skjeld, prøv nu lige. Altså, hvis der kører 15 mand der, ikke? Ja. Prøv nu lige og snurre med. Altså, det kunne jo være, at du bare fik lov til at køre med. Ja. Og hvis du så får lov til at bare køre med i sådan en der, så har du fået gratis 5 minutter, jo. Ja. Så er du endda vinde etappen, hvis det hele det går godt. Ja. Jamen, det er godt, vi lige kan hjælpe ham lidt med taktikken her, tænker jeg. Ja. Jeg bliver ved med at presse på. For ham. Det skal nok komme. Jeg tror virkelig, at når vi kommer ind i de sidste dage her i den her uge, altså fra torsdag, fredag, lørdag, der bliver han bare et fucking bæst. Ja. Altså, for kæft, han kommer til at køre stærkt. Det tror jeg også. Og så skal vi jo også se, han fortalte jo om, da han var med i vores podcast, fortæller han jo om, han har været hos Fusion og i vindtunnelen og det ene og det andet. Jeg tror også, han kører en god enkeltstart i morgen. Ja, men det gør han, uden tvivl. Og det gode er jo, at da han var på Fusion i vindtunnelen, der har han fundet ud af, alt det udstyr, han har fra Santini af, det er faktisk det hurtigste på ham. Der er ikke noget, der er hurtigere. De prøvede alt muligt andet, og der er ikke noget, der er hurtigere, end det, han kører i. Det var meget godt. Det tror jeg også giver ham en god ro. Ja. At han har fundet ud af, at det faktisk er noget af det bedste, han har. Ja. Jamen, det er det. Hold kæft, der er sket meget. Jeg kan huske, da du første gang tropper op i noget Santini-tøj, efter I havde kørt sportfuld i et par sæsoner. Og så kom du i det der Santini-tøj på sådan en regnværsdag, kan jeg huske, hvor du bare pandede. Ja, det var skidt tøj. Er du sindssygt, det var ikke godt, det starten lige, da vi har fået det. De havde sådan en 2 eller 3 lags regnjakke eller sådan noget. Ja, den var sindssygt. Den var fuldstændig sindssygt. Jeg fatter ikke, hvem fanden der var kommet op med den idé. Nej, det var helt grumt. Den var i hvert fald dårlig, den idé. Der er heldigvis sket meget siden. Nu har han kraftedet, men nu kører Quinn, ikke? Nu har han kraftedet med at tage en regnjakke på os. Altså, vi er ude i en eller anden slags varmetræning. Han lige sådan panik.
som han ikke har Han, fået nok varmestress i turen indtil nu. hvorfor gør man det på en hviledag, hvor man bare skulle rulle en time? Altså, efter man har sadet sig selv ihjel i går. Altså, Ja, det er jo ikke flere, der har ligget stille de andre dage. nej, hvad fanden? Men prøv Altså, at han er jo den mest træningsliderlige satan, du kan opdrive på den her jord. ham og Steven de Jong, det er de Jamen, to de sådan er mest sindssyge mennesker match til det made in der. heaven. Ja, det kan godt være, at jeg træner meget, men det er ingenting ved siden af det der. Nej, altså jeg blev også trænet af Steven tilbage i tiden, og ligesom Gwen også, og Gwen, jeg kendte jo også til den træning, han lavede, og nogle gange fik jeg at vide, at det er sådan en god en, den kan Gwen godt lide, og sådan noget. Er du vanvittig? Hvor var det Nu er hårdt. intervaller. Jamen, det Det var... Det er bare dødspølse. Men det er jo sådan noget, starter du bare lige ud med 20 minutter med 370 watt i snit. Og så går du bare direkte over i 40 minutter FTP. Og så kører du lige 8 spurter i streg. Og når du så kører dine 8 spurter, så skal du ned og køre... altså, det er jo sådan noget der. Fuldstændig vanvittigt. Altså, jamen, det er helt fuldstændig. Jeg vil sige, at nogle af dem er decideret umulige. Altså, du kan ikke gennemføre træningerne. Det er umuligt. Men det er jo 3 sæt af et eller andet slå dig selv ihjel 17 gange. Med 16 sekunders pause. Ja. Altså, det er sådan noget 3 gange 30 minutter med et eller andet fuldstændig vanvittigt. 3 gange 30 minutter med din bedste 10 minutters. Og så holder du lige 4 minutters pause. Og så fortsætter du bare. Ja, det var... Jeg har mange gange stået i vejkanten, lagt i vejkanten, og ligget i vejkanten, og råbt nogle ting af Steven, han heldigvis ikke kunne høre. Men også tænkt, hvorfor? Altså, jeg kan jo ikke gennemføre det her alligevel. Hvorfor piller du lysten til livet ud af mig? Hvad foregår der? Man må føle sig så elendig nu, at man er sådan... Det har jeg også nogle gange, når Mathias har givet mig nogle intervaller, hvor det er sådan, det er satan noget med progrænsen og noget, jeg kan klare. Men forskellen er bare, Mads, fordi det har jeg også mange gange, hvor du har brokket over, at og hårdt, og mig i røven. Og så har du lige, jeg tager lige en mere, og så det er lige en 11 minutter all out, eller noget andet. Jeg kom lige til at sætte ny rekord. Altså dengang på indlukket, hvor du skulle køre et eller andet 1 minutters på 99%, og så skulle du køre en på 100% bagefter. Jamen, ja, og, det var og den ene procent gav dig så 200 watt. Det kan jeg godt huske, hvor han sagde, kør lige ind på sådan noget 95%. Ja, 95%. Først som opvarmning. Du kan ikke køre en 1 minuts 95%. Hvad fuck er det for noget? Altså, det er jo et sygt menneske, der finder på det interval, jo. Jeg tror lige, du skal bede Mathias lige om at køre den workout selv. Lige mærke den efter. Jamen, jeg er jo begyndt sådan at sige til ham, når han kommer med de der psykoting der. Sådan, prøv lige selv det her. Ja. Altså, bare lige for en gang skyld, prøv det lige selv. Nu fik vi om det har vi jo snakket om, hvor han prøvede varmetræning. Og det var jo helt rart at se ham dø på varmetræning. Ja. Fordi han var sådan, han skrev jo altid, kør lige et kvarter, hvor du bare kører sådan noget 360 watt. Og så efter det kvarter, så skal du bare lide i 30 minutter, indtil varmetræningen er slut. Så jeg kan ikke køre 360 watt i et kvarter, når jeg kører varmetræning. Nej. Det er fysisk umuligt. Ja. Og så bare køre alt, hvad du kan. Det er en lortidé. Altså, det handler ikke bare om, at jeg skal dø. Og så var det, vi fik ham overtalt til selv, og skulle bare køre sig selv fuldstændig ihjel. Ja. Så... Men det er godt. Yeah, det er godt, sorry, man but lige I'm giver... doing something. Thank you. Det er godt, du gør det. Problemet med Steven er jo, at han gør det jo hver dag. 5:00, der går han ud, og så kører han jo alle mulige psykopat-workouts. Jamen, det er jo ikke psykopat-workouts, det er bare ud om morgenen. Kører 60 km så hurtigt. Ja, præcis. Ja. Præcis. Der er lige kommet nogen, ikke, Jacob? Ja. Altså, folk kan ikke se, at jeg sidder og laver noget.
Nå, Eller det kan de jo godt, men de har tydeligvis ingen respekt. Så de kommer sådan over, kan du ikke lige skrive her og tage et billede? Sådan, kan I ikke er se, det, at jeg er i gang med at lave noget, eller hvad? er det Andy Slæk igen, eller? Nej, før var det Luca, men det her, det var sådan familie, bedsteforældre med deres børnebørn, ikke? Ja, okay. Og så er det sådan, og så begynder de bare at stå til billeder af en. Man føler sig bare som sådan en abe i en stue, ikke? Sidder man bare Ja. her på sin klapstol ude i solen og nyder livet. Og så Ja. står der bare sådan spade der, altså billeder af en. Altså, Jamen, altså, sådan er det jo. Han kan jo ikke både, hvad hedder det, puste og have mel i munden, eller hvad det hedder. Det er jo, nej, det er rigtigt. Til gengæld, så på en helt anden note, ikke? ja. Shit, hvor har vi mange fans, der lytter til os og lytter til Klamphugger, der er hernede. Jeg tror, Ja. på den sidste stigning i går, der blev jeg tilbudt i hvert fald 20 kolde Klamphugger. Sådan. Og jeg er jo ked af at sige nej til dem, fordi at jeg kan ikke med 8 km til mål pelse den ene Klamphugger efter den anden. Så er der ingen chance for at sove, jo. Og jeg kan heller ikke bære dem op. Nej, slet ikke. Altså, så folk er skidesøde, og bliver endelig ved med at tilbyde Klamphugger. Men please lad være med at blive skuffet eller sur, hvis jeg ikke tager dem, fordi at der er også en grænse for, hvor mange jeg kan hælde i halsen. Ja, drik dem Og hvor selv. mange- Sprøjt Drik dem dem ud selv. over jer selv. Ja, lige præcis. Kast dem på Alex Kirs. Hvis I ser sådan en høj mand Ja. fra Cofidis, der må I godt Ja. bare tyre en Klamphugger efter ham. Ja, Den skal bare kaste. Den skal ikke langes, den skal bare kastes efter ham. Ram forhjulet, ikke? Ja, lige præcis. Ja. Lige præcis. Ej, men det er helt vildt. Altså, jeg vil sige, der kommer mange til os lige nu, kan jeg se på det hele. Ja. Instagram og Spotify og så videre. Jeg har jo glemt altid at sige, man skal jo huske at sige sådan noget, gå ind og like og subscribe og hvad ved jeg. Men jeg hader også det behøver ikke blive sagt hver gang. Nej, men det smarte ved det på podcasten, det er jo, at når vi er sådan nogen, der ikke altid lige udkommer på klokkeslættet, så får man lige en lille notifikation, når vi så ligesom har fået fedtet færdigt og udgivet vores ting. Ja, så det er det smarte rigtigt. ved at følge os, så det kan vi lige opfordre dem til. Det er rigtigt. Men, og det andet gode, det er jo, at folk, der så kun læser feltet og sådan noget lort, de finder ud af, at vi udkommer med en podcast, fordi feltet, de laver hurtigt en artikel eller to om noget af det, vi har sagt. Ja. Så det er bare så fint. Ja. Det gør I bare. Det er så godt. Altså, de bliver endelig ved. Jo mere reklame, de kan give os, jo bedre er det. Ja, præcis. Jamen, det er så nice, mand. Jeg er så vanvittigt glad for opbakningen. Jeg mærkede en promille af det i Herning. Der synes jeg godt nok også, der var klamphuggerfeber. Ja, det var der. Det var der godt nok. Men det kan være, at jeg en dag kommer ned og hilser på dig i kommende tur. Ja, hvad skal du på søndag næste uge? Altså, jeg har en date med mit fjernsyn, ikke? Jeg skal da sidde og se dig fra start til slut. Hvad, har du kunder på mandag, eller hvad? Nej, det har jeg ikke. Jeg er på ferie på filerne. Det er jo skægget, og ja, det er kun for din skyld, jeg har forbedret mig. Jamen, hvor sidder du henne nu? Det er sgu da ikke nede i sommerhuset. Nej, vi sidder... nu har vi lige lavet en bytter. Så nu er mine svigerforældre, de har lige en uge eller 14 dage i sommerhuset, og så tager vi og er lidt her i deres hus. Okay. Vi nyder lige godt af den gode plads og så videre. Men altså, vent den lige med Malene, den her. Men hvis nu den er sikker på fredag, den grønne trøje, ikke? Ja. Så kommer du til Paris søndag morgen. Og så er der fuld VIP-oplevelse til Jakob Egholm. Hold nu op. Og så kører vi lige en kort pot der, sammen med TV2, ude på Champs-Élysées. Hold nu kæft, mand. Det vil gå godt. Jeg kan ikke vise de runde kinder hernede på Champs-Élysées, det ved du også godt. Jeg har spist alt for meget wienerbrød. Har du set Emil Vinjeborg og alle de andre, hvor runde kinder de har fået?
Ja, mig og Vinje, vi følges jo ad. Det er jo dejligt. Vi er jo, Præcis. ja. Præcis. Fra den ene store podcast til den anden store tv-vært. Ja. Det kan ikke gå galt, det der. Jamen, det lyder meget fristende, Mads. Ja, det må vi lige se ind i. Det vil da være en stor oplevelse. Ja, og hør lige obersten derhjemme. Jamen, jeg hører. Ja, for jeg lover dig, det du er skal hurtigt jeg hjemme mandag formiddag. Jamen, vi skal jo også, jeg har jo tænkt på logistikken i, Mads, hvordan vi får optaget. Vi er nødt til at samle op på turen. Men jeg tænkte også, det er lidt stramt lige at køre en mandagsepisode oven på 3 ugers Tour de France. Jamen, jeg flyver jo faktisk til Danmark også, fordi jeg skal hjem og hente vores bil og hundene. Fordi de ser det allerede i Monaco. Nå, for søren. Så jeg har jo sådan cirkus, hvad vil det tage at køre til Monaco, en 15-16 timer. Nå, I løbet af perfekt. mandag, eftermiddag, aften, nat. Hvis det når at blive så langt en episode. Det kan jeg sagtens imødekomme. Så den kunne vi jo tage der, men vi kunne også sætte den på flyveren på vej hjem, når vi flyver fra Paris til Roskilde, hvis det er det. Til Roskilde? Okay, det er sådan en flyver. Ja, det er sådan en flyver. Det er ikke Mathias Larsen, du allerede har fået til at hente dig, vel? Ej, jeg vil Jeg tror gerne ikke, hjem, det er en god idé. Jeg vil gerne hjem, ja. Og skal ikke styre ned et eller andet sted omkring München, jo. Altså, hvis der overhovedet får den i luften. Ja, det lyder sindssygt, Mads. Jamen, lad os lige tage den bilateral, som Emil og Thomas ville have sagt. Ja, lad os gøre det. Og så, ja, kæmpe tak til alle, der følger med. Altså, vi har jo toppet, som jeg sendte til dig, vores bedste placering på top charts inde på Spotify nogensinde som 5'er. Jeg ved ikke helt, hvor legit det er, Mads, fordi når jeg lige går ind og kigger på Mørkeland, der ligger uafbrudt nummer 1 på 7. år, så har de altså episoder med over 600.000 afspilninger. Så der er vi ikke helt endnu. Ej, der mangler lidt. Bare lidt. Der mangler lidt. Men altså, det viser jo bare, hvor langt der er fra toppen til bare midterfeltet, ikke? Folk skal bede om noget true crime, det er helt sikkert. Ja, det kan være, at vi skal køre sådan noget cykling true crime ind over det her. Ja, jamen vi har da... Jeg ved ikke, om vi har nogle personlige oplevelser, der er lidt true crime. Ja, sådan Og vi kan altid fortælle om ham, der smed dåser efter, eller flasker efter jer ude i Jyderup, eller... Det er rigtigt. Ja, der er lidt... Der er masser af historier. Vi skal ind på true crime-segmentet, det tror jeg. Ja. Ej, det var så med dejligt at tale med dig. Jeg synes, du skal have lov at nyde hviledagen til det. Jeg skal til frisøren nu. Lige have trimmet... Er det den der Alpecin-frisør? Nej, det må vi sgu ikke gå til. Har Lille også frisør? Nej, der ligger en kan man blive klippet i kassen? Jeg skal bare bede om en fade. Ja, lige præcis. Det skal bare have en skin fade, tak. Så lægger du bare hovedet op på rullebåndet der. Så når hun lige det, inden du er rådet helt ned. Det blev 44 €. Værsgo. Ja. Hvor godt. Jamen, god fornøjelse med det. Jo, tak. Det er godt at snakke. Ja, i lige måde, du. Det er godt. Vi ses på søndag. Det gør vi. Hej. Farvel og tobak, min ven. Må du have ondt i stængerne, resten af spurten. Grøn klam hugger i Paris. Ingen troede det kunne ske. Op over bakker, bine skål. Udbrud fløj for første sving. Men man skal aldrig slippe øjnene på sit mål. Top 10 fra Vuelta. Bjergkonger med, de prøvede at knække ham, og ja, selvom han led, så blev Mads bare ved og ved og ved. Kollektivt mesterværk, lidt lag planen, men en mand skulle tage stikket hjem. Helt ud på stolekanten. Farvel og tobak, min ven. Når du er ondt i stængerne, resten af spurten.
klam hugger i Paris. Grøn klam hugger i Paris. Du beder med bevis. Læs det her i vores avis. Ingen tid til pis. Grøn klam hugger i Paris. Grøn klam hugger i Paris. Grøn klam hugger i Paris. 1600 var dit forindsæt. Hele feltet blev sat af. Grøn klam hugger i Paris. Turen er vaskeægte dansker paradis. Lidt held, ja okay, måske lidt. Det tager vi med. Udbrud slap på det flade. Ingen store klatter kanoner, men stadig en vanvittig farlig leg. For Mads blev hængende sekund for sekund. På toppen var forskellen nærmest som nullet rundt. Vardjek trak, Quinn hans led. De var krumtapper, knastak, svedbøller klar til at gå berserk. Med Mads var vi 8 motoren bag det kollektive mesterværk. Smadretons på kold, du kunne dans. Skængerne dur på Monsegur. Alle sagde, glemte du, han er bare en ledstor. Og nu behøves ikke holde min øl. Vardjek og Quinn som motorcykelbetjent. Det kunne de næsten ikke være bekendt. Tålet leje svende, men kode som føl. For grøn klam hugger i Paris. Farvel og tilbage min ven. Må du have ondt i stængerne resten af ugen. Grøn klam hugger i Paris. Og hallo, du, i spurterne tager Køj, Mærlig og Philipsen stikkende hjem. På skift, have fedt, lad dem være bare det. I min skuffer Mads grønne point på den indlagte spurt, som storken snupper en frø. Som Rolf så smukt ville sige det. Total Sagens déjà vu. Det er sgu surt kort. 9. etape, 7. også, måske 13. Mads luft og blod. Grønt i Paris. Mads sprutter udbrudshår. Råsten på Montmartre. Klam hugger benzin i dunken. Når formen er som nu, så Mads som en grøn klædt Napoleon Bonaparte. Farvel og tobak, min ven. Må du have ondt i stængerne resten af turen. Grøn klam hugger i Paris. Her har du dit bevis. Grøn klam hugger i Paris. Læs det her i vor avis. Ingen tid til pas. Grøn klam hugger i Paris. Grøn klam hugger i Paris. Mads P, Mads P, Mads P. 1600 hvad de får. Farvel og tobak, min ven. Må du have ondt i stængerne resten af året. Grøn klam hugger i Paris.